Langt ude på landet, næsten 2 kilometer fra motorvejen, ligger der et husmandssted. Det ligner alle den slags små steder, hvor mennesker lever, tænker og drømmer. Der bor jeg. Jeg hedder Carsten, og sammen med min kone Alice har jeg en bunke forskellige dyr og 9 hektar jord. Det liv, de tanker og de drømme, som jeg har, vil jeg gerne dele med jer i en lang kæde af programmer om det selvforsynende landbrug. Her dyr, her planter, her natur og kultur, og ikke mindst en evig bunke af arbejde, som ikke er gjort endnu. Jeg har sat mig på den skønneste plet på hele grunden. Ja, mange mennesker vil måske mene, at det her er et forfærdeligt ukrudtsbed, men for mig der er det altså lige nu en af de skønneste pletter. Her står gamle tulipaner, som er afblomstret, og det er jo utroligt tidligt, men sådan en sommer har vi jo haft. Så står der rød tvetand, som er en meget, meget smuk blomst lige for tiden. Så står der rank vejsenep, som aldrig bliver rigtig smuk, men den er her jo alligevel. Inde bagved står der hejrenæb. Og så er der de skønneste af dem alle sammen, mælkebøtterne. Den mest forkætrede og den mest udskældte, den mest hadede af alle vores blomster. Og det er jo noget underligt noget, når nu mælkebøtten er den, der gror allerbedst, den, der kan klare sig allerflest steder, den, der aldrig rigtig er i krise, at det er den, vi hader allermest. Den skal graves op, den skal fjernes i græsplænen, vi skal sprøjte for den, vi skal gøre alt, hvad vi kan for at ødelægge mælkebøtterne. Men det er der nu ingen grund til, for mælkebøtter er jo smukke, børnene elsker dem, og jeg elsker dem bestemt også. Vidste I forresten, at der er rigtig, rigtig mange af dem? Hvis vi slår op i den store flora, som jeg selvfølgelig har taget med til det samme. Hvis jeg så kan få fat i den. Og hvis jeg slår op her, så vil vi kunne læse, at... hvis jeg kan komme derom. Kurveblomstfamilien. Her kommer... Taraxacum, for det hedder de nemlig, når vi skal snakke fint med dem. Flereårige med pælerod og fåtallige hule skafter med én kurv. Bladene er rosetstillede og kurvbladene uens lange i flere kranse. Slægten, som består af ca. 1000 underarter, inddeles i 12 grupper. Der er 1000 forskellige arter af mælkebøtter. Og der er måske endda mange, mange flere, for det man er ikke færdig med at skille dem ad endnu. Fidusen for mælkebøtten er, at det vi kalder blomsten i virkeligheden er rigtig mange små blomster. Så der i nogle mælkebøttearter er 150 blomster i en, i andre er der kun 60-70 stykker. Og når så bien kommer hen for at lede efter mad her, så bestøver den de enkelte blomster i blomsten, således at de bestøver hinanden. Derfor... så er den næsten selvbestøvende og udvikler sig alligevel, så laver den særlige underarter. Det vil sige, når den bestøver sig selv så tæt, som den gør det, så kan den gro væk fra de andre, der står her, og blive til en ny art selv. Det er da fantastisk. Men man skal måske være lidt nørdet for at bruge en del af sit liv på at skille 1000 mælkebøtterarter fra hinanden. De fleste af os hader den bare stadigvæk. Som sagt er der ingen grund til at have den. Jeg synes, det er verdens smukkeste blomst. Og i dag skal vi også, når vi går ud over marken, lige kaste et blik ud over de skønne, skønne græsmarker, som er helt gule af mælkebøtter, når solen skinner på dem. For sådan er det jo med mælkebøtter. De lukker sig om aftenen, og om morgenen, når solen skinner, så lukker de sig op igen. Så allerede i det øjeblik, mens vi har siddet her, så har de åbnet sig meget, meget mere, for det er solen, lige titter forbi skyerne. Det er mælkebøttetid, den skønneste af alle tider. Men når vi nu sidder her alligevel, så kunne vi da lige kaste et tilbageblik på espaliertræet, som vi plantede for et par år siden. Jeg synes, at der var plads til et træ mere her ved siden af de 2 gamle espaliertræer. Så derfor så plantede jeg en virginsk rosenæble her. Og I kan da lige se, hvordan det foregik, for det var i grunden et festligt øjeblik, da den blev plantet. Jeg har faktisk tænkt længe på, om her skulle stå en ny hyldebusk, eller jeg skulle sætte et ny espalieræble op ved siden af de 2 andre espalierede æbler. Og nu ender det altså i første omgang med æblet, og så kan det godt være, at jeg går ud og henter en af mine sprøjtefrugtede hyld og stiller her bagefter. Men lad os nu få æblegravet ned.
Og det er altså ikke bare fordi det ligger og roder, og jeg har smidt et stykke rockwool her. Nej, det er for det. Det er jo koldt. Og når man så lige lægger et stykke rockwool over, jamen så bliver der til at grave bare nogle få timer efter, for det jordvarme nedefra tør jorden op igen, så længe vi ikke er længere henne. Men jeg skal altså lige starte med at have slået hul her, for det er min forgænger, Christian. Han støbte altså en kant hele vejen hen langs med stallen, for så kunne han bedre komme til at slå græsset, uden at han skulle rykke græs op helt inde ved muren. Så jeg skal lige have slået det her i stykker først. Og det kan godt være, at Christian har gjort det ordentligt. Det lyder godt nok til det. Så må det vel være til. Sådan. Hold da op, Christian Møller. Der kan jeg da godt garantere dig for, at jeg aldrig vil være kommet ukrudt igen. Det er kvalitet. Så 20 cm tykt betonlag til at holde ukrudt væk. Det skal jeg da love for, det kunne. Og så alligevel, prøv at se herinde bagved, mælkebøtter. De kan altså godt finde på at gro op inde imellem betonlaget og muren. Der var lige plads til en mælkebøtte. De sejrer altid, mælkebøtter. De kan gro lige op igennem asfalt, hvis det er nødvendigt. Men nu blev her plads til mit nye espalierede æbletræ. Og træet, jamen det har jeg valgt ud, fordi det er et tidligt træ. Altså det betyder, at frugten kommer tidligt på året. Det er et træ, som er kraftigt voksende, sundt og godt. Og så kommer jeg med sådan en pind og påstår, at det er et godt træ. Jo jo, det er det. Det er en virginsk rosenæble, som første gang blev beskrevet i 1816 af den tyske pomolog Diehl. Og han skriver, at det er et gammelt træ på det tidspunkt. Det vil sige, at vi er nok 100 år længere tilbage, så omkring år 1700, måske ældre endnu, er den virginske rosenæble. Den modner allerede før 1. september store gulgrønne æbler med lidt røde striber og stænk på. Den er rigtig god i de 14 dage. Den er god. Og det er derfor, den skal stå her, i stedet for at stå ude i æbleplantage blandt alle de andre. For der kommer jeg ikke tit nok. Men her, hvor jeg kommer forbi hele tiden, så kan jeg lige snuppe mig et virginsk rosenæble. Det er godt. Det er anbefalet af mange, blandt andet af den store pomolog Bredsted, som i 1890 skriver, at af denne sort kan man anbefale landmanden at plante et træ, hvis han altså har brug for æbler i den tid, hvor det modner. Og Bredsted, det er jo en stor sandhed. Du kan plante et æbletræ, hvis du har brug for æbler. Det er jo ikke løgn. Og har du brug for æbler, når det her træ modner, så er det det træ, du skal plante. Det er jo egentlig ikke nogen anbefaling af sorten. Men jeg planter den altså alligevel og tænker på Bredsted og hans pomologi. Og ideen er selvfølgelig så, at de her to grene, de skal nok lige derop til først, og så bliver de foldet ud, og så gror de henad. Så sætter den en ny op, som gror derop til, og så bliver den foldet på tværs, så gror den videre op, og så er der plads til den ene gren efter den anden på træet heroppe. Ganske ligesom der er det ved de to andre espalieræbler. Ja, vi skal lige have den dækket, hvis vi kan finde jord til det her i det kolde Danmark. Og så kan man sige, der ligger jo lidt beton tilbage. Jo jo, men det gør ikke så meget, for det skal nok lykkes at finde næring alligevel, selvom der er en lille smule beton tilbage her. Det må da godt være. Det eneste, jeg skal, det er sådan, at jeg skal sikre mig, at jeg får vandet det godt nu. For hvis det holder frost længe, så tørrer det altså ud. Og ellers så er det her sted, hvor jeg planter, det er jo ikke et sted, hvor der mangler vand. Fordi jeg har jo ikke tagregner her, så hver gang det regner, så vælter det ned med vand. Og det vil sige, at træerne får masser af vand, men det skyller næringsstofferne væk, så jeg skal huske at give næringsstoffer til dem. Så skal den bare lige have lidt vand, og det må vi kunne finde herovre. Det er vinter i Danmark. Det er lige før, der er skøjtefører her. Skal du så have noget at drikke nu, hund? Nå, Viggo har det sådan, så han helst vil drikke af det vand, der står her, og helst ikke af det, der står
inden til ham. Så tag så noget, hvis du skal have noget at drikke, du. Tag det så. Så venter vi da gerne på det. Så. Hvorfor åbner jeg nu ikke bare vandhanen og tager noget vand? Jo, det regner alligevel ned her i mit kar. Så til sådan noget som det her, der tager jeg gerne en spand af det vand, som vores herre selv har sendt os, inden det kommer ned i jorden og skal pumpes op igen. For til det her brug, der virker det altså mindst lige så godt. Så. Og det vil fryse fuldstændig til nu, det her i de kommende dage. Og det sker der ikke noget som helst ved. Når det tør op igen, så er jorden parat til at synke ind på plads. Og træet vil sende sine rødder ud her. Det bliver så godt. Og lige her, der kommer der heller ikke mosegris og angriber træerne. For den gamle gårdsplads her er fyldt op med sten og murbrokker og skidt og møg, som gør, at mosegrisen selv ikke kan trives her. Men træerne kan sagtens sende deres rødder ud imellem de murbrokker og det skidt, der ligger her. Så det skal nok blive alle tiders med det virginske rosenæble. Da vi plantede den virginske rosenæble, var den kun en pind. Og det er den jo i grunden stadigvæk kun. Men nu er den altså en pind, som har tænkt sig at vokse. Den klarede sommeren 2018 med bravur. Ja, den groede ikke noget videre, men det var der ingenting, der gjorde. Den døde ikke, og det klarede sig med bravur. Og så nu kommer der jo et topskud her, et nyt topskud her, som skal have lov til at kravle herop til og blive starten af espaliertræet. Og så er der to herude, som skal foldes ned og sættes på der. Og når så den gror op, og de gror ud, der kommer herop til, der kommer nye ud, der kommer nye ud, så får vi et espaliertræ. Det tager et stykke tid. Ja, det gør det. Men det er jo det, der er sjovt at lege med. Det, der ligesom skal følges op, det man skal blive ved med at gøre en gang imellem. Og her kan det godt vare en 3-4 uger endnu, inden jeg skal gøre noget. Men så skal de her grene, som sagt, også presses ned og bindes til, så den bliver korsfæstet på den helt rigtige måde op ad snorene. Det bliver så godt. Ukrudt eller nytteplante? Ja, det kommer jo an på øjnene, der ser det. Vi har lige kigget på et træ, som er en nytteplante, og her har vi et, som er et absolut ukrudt. Der er ahorn, der gror op midt i det hele, for ahorn gror op alle steder. Den er et ukrudt, at den ved det, for den skal nemlig ikke bo her. Men det der med at bestemme, hvad der er ukrudt og hvad der er nytteplanter, det har jo i de sidste mange år været med til at gøre, at der bliver færre og færre insekter, færre og færre dagsommerfugle, færre og færre bier på jorden. Og det vil være et problem, for at sige det pænt. Så derfor skal vi måske til at tænke vores pænhed anderledes. Vi skal måske til at lade nogle områder ligge, som vi ikke nødvendigvis skal klippe to gange om ugen. Vi skal lade noget være, som bare skal have lov til at være vildt og klare sig selv. Og min nabo har lavet noget, som jeg synes, I skal se. Et eksempel på, hvordan vi måske skal ændre vores forståelse af haven. Lad os køre over og kigge på det. Kom ud. Ja, godt. Se her skal I se pænhed. Pænhed på en helt ny måde, en helt anden måde at tænke havebrug og tænke hegn på. Det er så flot. Skal du med ud, hund? Og nu er jeg kommet med herover. Så. Så det er jo ikke fordi naboens have ikke er velholdt. Og velholdt betyder jo passet, ordnet, friseret med bede og kanter og blomster, der skal passes og alt sådan noget. Jo, det er der masser af i Jens og Liselottes have. Men så lavede de altså det her nye havegær. Lad os lige gå lidt ned af det og kigge på det undervejs. Det er jo grenene fra de træer, der stod herinde i haven, som bare blev lagt oven på hinanden i en dynge, holdt op med et par pæne, og så ligger de bare her, og her skal de blive liggende. Det er meningen, at de grene skal være havehegn i alle de år, de kan. De skal bare ligge her som en møgbeskidt, grim grendynge af den slags, vi plejer at køre på genbrugspladsen, og derved lade gå tabt for det nære miljø, hvor de ellers hører hjemme. Her får de lov til at blive liggende. Og det betyder jo, at her i Jens og Liselottes have, er der lavet
et insekthotel, som er 1 meter bredt, 1 meter højt og 35 meter langt. Det er da et insekthotel, der vil noget. Man kan selvfølgelig sige, hvis man kommer gående forbi, nej, hvor er det da grimt. De har jo ikke styr på deres ting. Det kan ikke være ordentlige mennesker, som bor her, for de har jo ikke passet deres have. Den er jo ikke pæn. Jeg synes, det her er pænt. Jeg synes, det er en fantastisk flot løsning. Dels at man lader grenene blive i nærområdet, hvor de hører hjemme. For alt det, der gror i vores have, skal jo blive i vores have. Vi skal ikke køre det på genbrugspladsen. Nej, nej, det hører hjemme på det sted. Og dels så indgår de for mig i pænheden. På den måde, at man sagtens kan sidde lige herinde for ved havebordet og sidde og hygge sig med en aftenøl og nyde sine smukke blomster i krukkerne og klappe sine myggestik og hvad det ellers er, vi får sommeraftenerne til at gå med. Samtidig med, at grendyngen ligger lige ved siden af og går med ind som en del af havehelheden. Her kunne vi altså lære meget, alle os, som går ind for pænhed. Lad os gå længere herned af og kigge på det undervejs. Der er ingen tvivl om, at hegnet vil blive groet over efterhånden, for det hyld, gedeblad, kornel, hætterar og alt muligt andet, som kan kravle op, som kan gro og kan klare sig her, det vil jo gøre det. Så efterhånden vil det jo komme til at blive grønt, og det vil blive ukrudtsdækket, og det vil blive forfærdeligt at se på. Eller vil det? Nej, det vil blive smukkere og smukkere for hver år, der går. Og på et eller andet tidspunkt, så vil det være sunket så meget sammen, så man enten skal dynge nye grene ovenpå, eller fjerne det hele og begynde forfra med noget andet. Men i de 10-15 år, det kan ligge her, der har insekterne jo i hvert fald et 35 meter langt insekthotel, som indgår i havens pænhed på en rigtig, rigtig god måde. Jeg synes, det er flot, det her. Det fine havegær, vi lige så på, støder ud til en offentlig sti, en gammel postvej af den slags, vi skal holde rigtig godt fast i. Veje, som ikke må fjernes fra det åbne land. Her skal vi alle sammen have lov til at kunne færdes, gå tur med vores hund, eller uden hund, hvis vi ingen har. Og når vi kommer forbi her, så vil nogen af os, os der har været her i mange år, vi vil huske, at det stykke herinde, det faktisk har været en mark. Jeg ved med sikkerhed, at for 30 år siden, der var der grøntsager på det her stykke mark, for jeg har selv dyrket dem. Det hørte til den gamle efterskole, som ikke længere er her. Så herinde, her har jeg dyrket gulerødder. Her har jeg dyrket kinakål. Her har jeg dyrket kartofler. Jo, det går stærkt, når naturen tager over. Det er ikke mere end 30 år siden, at vi havde grøntsagsmark her. Så ophørte det lejemål, vi havde på stykket. Og ejeren plantede det til med juletræer. Og juletræerne blev aldrig rigtig høstet og passet. Og det endte jo med, at ganske almindelig kratvækst af pil og andre pionerarter overtager hele stykket, og i løbet af kun 30 år er grøntsagsmarken ændret til at være en skov. Så hurtigt går det i det her land. Danmark er et skovland, og de områder, vi vælger ikke at holde åbne, de springer i skov. Og det vil nogen selvfølgelig råbe efter mig, jamen, vi kan ikke bare lade områder ligge, fordi du får ikke vilde blomster af det. Nej, de vilde blomster hører hjemme i et land, i et område, som er græsset, som bliver slået en gang imellem, som bliver brugt en gang imellem, og får lov til at ligge en gang imellem. De skal måske ikke ligge i 30 år, for der er ikke mange vilde blomster nede under de træer. Men en gang hver anden, tredje, fjerde år er som rigeligt, at vi enten skærer trævæksten ned, eller lukker dyr ud til at æde den. Så skal vi nok få vilde blomster mange, mange steder, hvis vi altså vil have det. Vi kender det jo godt, når vi kommer tilbage til et sted, hvor vi har været før. Et sted, som vi for år tilbage kendte godt. Så har det ændret sig. Det blev noget helt andet. Men alligevel, det her fra grøntsagsmark og til skov, i løbet af så kort tid, så jeg knap nok har haft tid til at vende ryggen til det. Det er da gået stærkt. Der står enkelte tilbage af de grænder, som blev sat dengang, som skulle være ja, dels juletræer og dels nogle andre græntræer sat ind imellem, som skulle læge og støtte for juletræerne. Det er ganske få, der er tilbage af dem. De fleste af dem gik ud, for de kunne ikke klare konkurrencen med de andre voldsomme pionertræarter, som er kommet ind over her. Det er et stort område.
have et par hektar, som bare ligger henne nu, som et vildt tilgroet krat. Spændende tanke, at en rigtig stor del af Danmarks landbrugsjord ville komme til at se ud på nøjagtig samme måde, hvis der ikke var bønder, der hver år såede afgrøder på jorden. Vi skulle godt synes, at det her var det rigtige, men vi kan jo ikke rigtig leve af piletræer, så det er nok godt nok, at der også er nogen, der laver en kornmark indimellem. Hvad så, basserne? Kan I flytte jer så meget, så man kan komme forbi her? Tror I det? Ja. Den gruppe får her venter på at komme rigtig ud på marken. Det skal det lige om lidt. Men vi har lige noget andet, vi skal først. Se besøget i Jens og Liselottes have. Det er jo fantastisk. Det her, det er ikke særlig fantastisk. Det er bare en gammel møgspreder. En gammel JF-vogn fra først i 70'erne. Den var, som man siger, god i min fars tid. Men den kører altså stadigvæk, og det er jeg glad for, fordi den har spredt min møding ud over havestykket endnu en gang. Og den er parat til at gøre det igen, en gang til, og en gang til, og en gang til. Og det skal den da også, for den skal helst holde min tid ud. Jeg har repareret den, renoveret gearkassen, jeg har sat nye lejer i, jeg har skiftet bundkæde, jeg har skiftet nogle brædder. Så må ikke den klare den lidt endnu. Og skulle den ikke gøre det, jamen, så må jeg jo gøre, som bønderne gjorde i rigtig gamle dage, bruge møghakken. Forestil jer, at man først tog greven, og så læssede man vognen, hestene var for. Og så kørte man ud, og så brugte man møghakken til at hakke i møget og trække det af vognen med. Sådan, som så man lagde møget ned i stakke på marken, og så fat i greven igen, og så spredte det med håndkraft. Vores forgængere på jorden, de har slidt fra solopgang til solnedgang alle årets dage, uden at have én eneste time, hvor der ikke var noget, der skulle gøres. Arbejde, arbejde og arbejde i én lind strøm, altid. Og staldgødning, det er arbejde. Ja, først så samler vi det jo sådan set på marken, for det, der ligger her i mødingsstedet, det er jo græs fra sidste år, som jeg har fodret fårene med, som de selvfølgelig har et skidt ud igen, og så ligger det her. Så på den måde kan man sige, at det har jo været arbejde en gang, allerede inden det kommer ind til fårene. Og så skal strøelsen inden for stallen, det skal jo mules ud og smides i mødingsstedet, så skal det læses på vognen, og så skal det køres tilbage på marken, spredes ud igen og pløjes ned, så det kan tage en tur mere, og en tur mere, og en tur mere. Ligesom den gamle vogn, og ligesom den gamle mand. Men man skal passe på med det her staldgødning. I dag er der regler og love for staldgødning på mange, mange måder. For eksempel, så må jeg ikke have den her gødningsstak til at ligge her ret længe, uden at den skal være dækket over med et stykke plastik. Og det er, fordi jeg ikke har de rigtige afløbsforhold. Men hvis jeg dækker det med plastik, så må det godt ligge her. Der er styr på det. Og for det andet, så skal den udbringes rettidigt, og den skal pløjes ned umiddelbart efter, at den er udbragt, for at sikre, at den næringsværdi, der er i møget her, den kommer planterne til gode og ikke bare ryger i luften. Men hvor meget næringsindhold er der så i sådan en bunke staldmøg her? Ja, når jeg skal lave gødningsregnskab, så er der jo en helt bestemt norm for, hvor meget kvælstof der er i den her dynge, og hvor meget af den, der skal indgå i mit gødningsregnskab. Men i virkeligheden, så er der altså meget stor forskel på, hvor meget gødningsværdi, hvor meget kvælstof, hvor meget fosfor, hvor meget kalium, der er i sådan en dynge her. For det tager vi nu den her klat. Nå, høj, nu tabte jeg den. Det er jo næsten ren halm. Der er ikke meget gødningsværdi i den her, for det er jo ren halm. Spreder vi det ud, så vil vi få den modsatte effekt af gødning. For den her halm, den vil optage kvælstof fra jorden, og så vil den først senere komme til at afgive den, fordi den rådner væk. Men i første omgang, så vil den optage kvælstof fra jorden, for at kunne begynde at rådne. Så
den var der altså ikke meget sjov ved at køre ud. Kommer vi lidt længere ned i dyngen, så skal vi nok kunne finde noget, som ser væsentligt bedre ud. Ja, ja. Det her er jo også omsat. Eller det her er jo også gammel græs. Det her er også gammel halm. Men det har været en tur igennem fårene. Og når det så kommer ud igen og er blandet med lidt halm, jamen, så er omsætningen jo startet. Her er kvælstofniveauet 10 gange større, end det er i halmen. Og graver vi dernede, hvor det er helt frisk og ordentligt inde i midten, hvor det ikke er fordampet ud i luften, så har det et temmelig stort kvælstofindhold. Men vi ved stadigvæk ikke, hvor meget det er. Så når vi kører vores møding ud, så er det sådan lidt, den skal måske have lidt mere, den skal måske have lidt mindre. Vi ved reelt ikke, hvor meget vi giver. Det gør vi til gengæld, hvis vi giver kunstgødning. Så lad os gå op og kigge på en kunstgødningssæk, for det ved vi da, hvad er. Se, det her er jo en helt anden slags spreder. Den kan ikke spise staldgødning, den her. Den kan kun spise kunstgødning. Og det er endda en version 2.0. For det i dag, der er storsækkene med gødning jo blevet så store, så det ikke kan være i min gamle spreder. Så derfor har jeg været hen og bygget et par brædder på, så den kan rumme en storsæk, uden at det løber ud over siderne. For det kunstgødningen her, den er jo så koncentreret, så der skal vi ikke køre og sjatte med det. Skulle vi tage lidt staldgødning, når vi kører ud, så tager vi det ikke så tungt. Men det her, det skal man ikke gå og sjatte med. Og her kan vi for alvor se, hvad næringsindholdet er i vores gødning. For det står jo på sækken, det står sådan set lige præcis her, at for hver 100 kilo gødning, der er der 22 kilo kvælstof, der er 3 kilo fosfor og 8 kilo kalium. Så ved vi det, og så kan vi begynde at regne ud, hvor meget gødning vi skal give vores mark, hvor meget kvælstof skal den have, hvor meget fosfor skal den have, og hvor meget kalium skal den have. For det er jo sådan, at alle planter skal have noget at leve af, ligesom vi selv skal det. Så kvælstof er ikke forurening. Kvælstof er mad. Men kvælstof i for store doser er ganske afgjort forurening. Så derfor skal vi vide lige nøjagtigt, hvor meget skal der til, for at planterne æder det kvælstof, de får, så der ikke går noget tabt til vandmiljøet, ned til grundvandet, ud i havet eller op i luften, for den sags skyld. Og det havner jo så de samme steder. Vi kan ikke rigtig vide i vores have, hvor stort næringsindhold der egentlig er i jorden, medmindre vi får taget jordprøver. Det kan man gøre. Der er mange havecentre, der tilbyder at kunne lave en jordprøve, som man tager en prøve af jorden og afleverer for at vide, hvor meget næringsstof der er i den. For os i landbruget, der er det landbrugsforeningerne, som har nogle aftaler om at få lavet jordprøver, så vi ved lige nøjagtigt, hvor meget næringsindhold der er i vores jord, og hvor meget vi skal tilføre. Og det med kunstgødning, det er jo altså ikke bare kunstgødning. Hvis du kommer herover med kameraet en gang, Torben, så kan du se, at alene det her firma, de har jo, lad os se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 forskellige typer af kvælstof noteret bare på den her ene sæk. Vi ved, hvad der er i den her, men de forskellige typer er altså noteret på, for det sækken nok bliver brugt til flere typer, skal vi se. Og her svinger det altså voldsomt med, hvor meget kvælstof der egentlig er per kilo. Noget gødning er der kun 5-6 kilo kvælstof i per kilo. En 5-6% kvælstof i, andre er der 25% kvælstof i. Og det samme med fosfor og kalium, det svinger, hvor meget er der i den enkelte gødningstype. Så derfor, når vi går i havecenteret for at købe gødning til vores have, så er det altså vigtigt, at vi ser på de tre tal, som her hedder 22, 3, 8. De fortæller os, hvor meget næringsværdi der er i gødningen. Vi skal ikke give for meget. Der er ingen planter, der kan lide at få for meget. De kan faktisk dø af at få for meget gødning. Og de klarer sig bedre på lidt for lidt, end på lidt for meget. Så er der kalk. Og kalk er jo ikke et næringsstof. Ej, det er lidt siden, den var ny, den sæk. Kalk er noget, man tilfører, for at planterne bedre kan få fat i deres mad. Det vil sige, at når vi kalker jorden, så øger vi tilgængeligheden af de næringsstoffer, der er i den. Men kalk er ikke i sig selv gødning. Det frigiver bare de næringsstoffer, der er i jorden, så planterne nemmere kan få fat i dem. Og derfor sagde man dengang, da man for 300 år siden begyndte at køre kalk på markerne, at mærvling, for det kaldte man det dengang, det giver en rig far og en fattig søn.
Og det betød jo, at i de første år, hvor man tilførte kalk, så blev der frigivet næringsstoffer, og så groede planterne rigtig, rigtig godt. Men når man ikke tilførte nye næringsstoffer, så fik man en fattig søn, for så spiste planterne jo den næring, der var i jorden, og når man ikke tilførte noget nyt, men i stedet for nøjes med at give kalk, så ophørte effekten af kalken, for det kræver selvfølgelig, at der er noget næring i jorden. Der er også folk, og jeg er selv en af dem, som vælger at prøve at tilføre noget ekstra ud over en direkte kunstgødning. Og her har jeg en spand champignonkompost. Champignonkompost kan man købe ved champignongartnerierne, fordi de bruger det kun én gang til at lave champignon i. Og når de så er færdige med det, så har de dyngen liggende, ikke som affald, nej, men som et værdifuldt produkt, som skal indgå igen i den store naturlige sammenhæng. Og så kan vi alle sammen komme med vores trailer og få fyldt champignonmuld på den. Det dufter faktisk af champignon. Og når vi så kommer hjem med det, så kan vi sprede det ud som jordforbedring i vores have. Men pas på med at for eksempel lave udplantningsplanter i champignonkompost. Der er simpelthen for mange næringsstoffer i det. Så mange af de mere følsomme, spirefølsomme planter, de dør simpelthen, hvis de kommer i det her rent. Det duer ikke, det er for kraftigt, men rigtig godt er det at blande med sammen med noget andet. Til gengæld, den rene, billige spagnum, som jo... vi kan lige lukke den op. Som jo bare er spagnum. Den er der altså ikke mange næringsstoffer i. Den er der ikke meget sjov ved, hvis man er plante. Men det går jo endda. Hvis man nu laver en blanding af den og champignonkomposten, så kunne man måske få noget, som indeholdt passende med næringsstoffer til, at de fleste planter vil bryde sig om at gro i det. Men stadigvæk, så er det lidt elastik i metermål, når vi begynder at blande, hælde lidt på, tage lidt fra og gøre lidt ved. Så vi ved reelt ikke helt præcist, hvor mange næringsstoffer vi har i vores jord. Men vi er sikkert rigeligt. De fleste haver har rigelige næringsstoffer til, at vi kan dyrke i dem, så vi ikke behøver at tilføje noget. Det er kun ude i landbruget, der er brug for at give gødning hver år, fordi man trækker så meget af markerne, som man gør. Det er det med jordprøver, jeg har snakket så meget om. Det behøver man altså ikke altid. Man kan bare se, hvilke planter, der gror. Og lige her, der er der ingen, der er i tvivl om, hvilken plante det er, for den her plante, den kender hvert barn, som er over 3 år gammel. Brændenælder. Urtica. De er et eksempel på, at der er kvælstof nok i jorden. For brændenælder, de vil kun gro der, hvor der er kvælstof nok. Faktisk vil de helst gro der, hvor der er kvælstof overskud. Og det er der jo her. For lige herinde bagved, der har fårene jo i de senere år haft lov til at gå ud om vinteren. Og der har de jo nok afleveret både det ene og det andet. Så hele vejen rundt her, der står der brændenælder i stor stil. Så har man sin have fyldt op med brændenælder, så er det i hvert fald slet ingen grund til at begynde at gøde ekstra. Så er der rigeligt med gødningskraft i den jord, for ellers vil brændenælderne ikke være der. Ja, du er en fedt røv. Ja, du er. Ja, det er godt. At de måtte komme ud. Jeg har godt nok en hel flok får til at gå herude allerede. Det er dem, der har trænet i flere dage i at være på græs. Men nu er det andet hold hernede ved møgsprederen. De er også trænet så meget, så de må få lov til at komme ud, så de to flokke kan lukkes sammen. Jeg henter dem lige. Det er en stor dag. Kom ud. Ja, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Ja, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Ja, det er godt. Det er faktisk rigtig fint, at hunden jagede dit her får hjem igen. For det, der står en flok mere herinde, som ikke kan finde ud. Det kan være, at det gamle får kan få dem med. Så jeg prøver lige en gang til.
er de bundet ud. Det er den helt store festforestilling. Og den her gang lykkedes det altså heller ikke at få det gjort der engang. Der er altid et får, som ikke når med sammen med flokken og bliver bange og bekymret for, hvor det nu skal hen, og hvad det nu er for en verden, vi har skabt til det. Så jeg måtte have hjælp. Tøge og min søn måtte med ud og gænde lidt med dem. Men så lykkedes det også. Og nu er de kommet ud. Stallen er tom, og græsningssæsonen er begyndt rigtig for alvor. Men det betyder ikke, at mit arbejde er forbi. Nej, der skal dagligt tilsyn, der skal vand, der skal skifte folde, så de kommer fra det ene sted til det andet. Der bliver masser at gøre. Og lige nu har lammene og fårene også masser at gøre, for det er jo to forskellige flokke, vi har lukket sammen. Hele vinteren igennem har de stået i hver sin flok, uden at kende noget til hinanden. Men nu lige pludselig skal de gå sammen og blive til én flok. Det tager lige et par dage, inden de for alvor klarer det. Men kønt ser det derud, og dejligt er det, når de sådan får lov til at komme på rigtig græs. For det er jo nogle gange der, får for alvor hører hjemme. Så nu tror jeg, jeg vil sætte mig op på gravhøjen og tage mig en kop kaffe og nyde synet af mine dyr på sommergræsene. Det var altså godt, at de for 100 år siden satte sten på de fredede gravhøje. Så har jeg jo et sted at sidde, når jeg skal drikke min kaffe. Jeg sidder lidt med ryggen til dyrene, men så sidder jeg også med ryggen til vinden. Og det er i grunden en fordel i den her forunderlige maj måned, hvor det er så isnende koldt, så det næsten ikke er til at holde ud. Ah, ja. Men kaffe, det skal der til alligevel. Det er blevet de lyse nætters tid. De er netop startet, de lyse nætter. Og de lyse nætter er der skrevet masser af digte om. Og jeg synes da lige, vi skulle have et af de allerbedste. Så jeg har selvfølgelig taget sangbogen med herud. Jeg kan det næsten udenad. Men også kun næsten. Og i stedet for at sidde og fumle med det, nok bedre at slå op. Hans Hartvig Seedorf fra 1917. Det er igen den fine lyse nat med drosselfløjt i vejens mørke krat. Det er igen de store stjerners tid, da verden bliver mild og månehvid. Ja, end en gang den store lyse nat, nu længes den, hvis hjerte blev forladt. Nu glider alle dybe drømmes elv tilbage til sin kilde, til sig selv. En drossels fløjt som sølvlyd i min sang, så længes jeg endnu en gang. Imod et hjerte, som var mit forladt, det er igen den alt for lyse nat. Han har været frygtelig forelsket i noget, der ikke kunne lade sig gøre. Men et smukt digte er det om de lyse nætter. Der er blevet så stille i stallen. Fårene er kommet ud. Der er larm og ballade ude på marken, hvor lammene springer rundt i græsset, sådan som lam skal gøre. Men herinde i stallen blev der helt stille. Der er kun kattene tilbage. Men dem er der til gengæld blevet flere af. Det er rigtig hund, vi har fået katte over. Ja. Så kan du gå ned. Se, er den ikke smuk? En blå katteunge. Det er da de herligste tider, når katteungerne er små og dejlige. Jeg ved godt, at her i Nordjylland, der hedder det kattekillinger. Men min mor var fra Falster, og hun lærte mig, at det hedder katteunger. Så det har det heddet i al min tid. Jeg har haft tusindvis af katteunger. Ej, det har jeg nok ikke, men jeg har i hvert fald haft mange. Og jeg bliver aldrig rigtig træt af at skulle lære katteunger at være i hånd så meget, så de kan være sammen med os, uden at være skræmte. Ti stille hund. Jeg må godt have den selv. Det er ikke nemt at være hunden, når jeg leger med en anden. Nå, den skal ikke være væk fra mor ret længe, den her. Så jeg må hellere lige sætte den op igen. Synes du ikke, han er sød? Nej, synes du ikke, han er sød? Nej, det er han. Han er sød.
Katteunger får ikke lov til at komme i huset. De må blive i stallen og på loftet. Vi vil ikke have katte indendør. Staldkatte, det er der noget ved. Og katteunger, det hører den lyse tid til, ligesom Hans Hartvig Seedorfs digt om den fine lyse nat. Lad os nu tage musikken til det.